Hvad ved du om Arena Roberg og Cecilie Lønning? Som I kan se, er der ikke så mange, der ved, hvem Cecilie og Karina er. Derfor har vi nu skaffet et interview med dem, hvor de vil fortælle om deres mærkesager og dem selv. Hej, jeg hedder Karina. Jeg er 46 år gammel. Jeg bor på Amager med min mand Michael og mine 3 børn. Jeg er uddannet socialpædagog, og jeg gik ind i politik i 2012, for jeg vil gerne være med til at træffe nogle beslutninger indenfra. Så jeg vil gerne hjælpe de udsatte børn og unge, for jeg synes også, det er meget vigtigt, at handicappede eller nogen, der i det hele taget ikke har det specielt godt, får hjælp af kommunen og af landet. Og det vil jeg gerne sørge for. Og jeg har blandt andet også selv en handicappet dreng på 12 år, som er ude for en bilulykke. Og han har det egentlig ikke specielt godt. Så jeg vil gerne sørge for, at børn ligesom ham får det rigtig godt. Hej, jeg hedder Cecilie Lønning, og jeg er 37 år og er afdelingsleder hos Codan Forsikring. Jeg er gift med Anders, og jeg har gennemført 3 maratonløb. Og så er jeg FCK-fan og sæsonkort til ned at se. Her kan du høre nogle af mine mærkesager. For det første, bedre folkeskole i København. København skal være et videnmæssigt fyrtårn, hvor uddannelsestilbud og børnefamilier er i top. Klare mål for fagligheden og resultaterne for alle skoler og alle elever. Alle børn skal kunne læse og skrive, når de forlader en københavnsk folkeskole. Frihed til at vælge den rigtige skole for vores børn.